Hej. Hej. I dag vil jeg vise jer denne her singleplayer. Jeg spiller med Mathias, min bror. Troede jeg. Men jeg åbner lige for LAN til. Nej, det er jo åben. Okay. Men i hvert fald. Vi har flymod stadigvæk. Det her det bliver en landingsbane. Så ja. Vi ved ikke helt hvordan man bygger tingene, så det skal vi jo lige finde ud af. Men kan jeg lige vise hvor langt vi er kommet indtil videre. Det er vores hus. Det er Mathias. Skal vi have noget brand. Og de her ting, dem har jeg lavet. Det er jeg mega stolt over, for jeg ved ikke hvordan man gør. Så. Nej, jeg skal mine noget Mathias, har du noget cobblestone? Det har du ikke. Okay, fint. Ja. Så går jeg vel bare herned og miner noget. Men ja. Det er så længe siden jeg har filmet. Hvis jeg så. Det må jeg jo undskylde. Så. Men ja. Det her det er så en lille let's play på min singleplayer sammen med min bror og flymod. Jeg ved ikke helt hvordan man får benzin, men det finder vi nok ud af. Vi tror man skal ned og finde det i jorden. Det kunne også være at man laver det. Ja. Men min sidste video, eller med flymod, ikke også? Der spillede jeg egentlig på min brors singleplayer. Så det er jo ret hyggeligt. Nu har jeg bare besluttet os for at gøre det her bare uden game mode. Fordi det er der ikke noget sjovt ved. Så let's go to running mode. Let's do it. Ja. Yeah. Lad os tage op og bygge lidt. Det er det fine lille hus. Det er bare så smukt. Ja. Jeg tror lige den skal være lidt længere der. Så behøver den heller ikke være længere. Så ja. Yes. Så vi er ikke nået særlig langt endnu, men det kommer, tror jeg. Vi har lavet en sukkerrørsfarm. Den er der bare sådan ud. Vi har også fundet sådan en der. Det første gang jeg har set en af dem der, som ikke er gravet ned i jorden. Så det er jeg ret stolt over at se. Sådan pt. Ja. Så. Lad os se. Ned i hullet her. Så, lad os se. Så. Vi se.
Jeg troede det også lige. Nå ja. Shit. Jeg skal nok finde noget at spise til dig med. Jeg har jo kørt, så. Hvordan bygger man en ting? Okay, pyt med det. Ja. Ja, du er sød. Sød lille missekat. Ja, så. Lad os se. Let's go down in the morning. Oh. Ja. Hak. Vi skal lige have mere kul. Hak. Jeg er bare dygtig. Hak. Men ja. Så det er hvad vi går. Det er hvad jeg sådan går og laver lige for tiden. Spiller Minecraft med flymod. Jeg synes det er en ret sjov mod, fordi at man kan flyve, og jeg har altid godt kunne lide fly og flyve og sådan noget. Så er der også, man har også, når man sådan har flymodden, så har man også en gun mod halløjse, så man kan skyde på hinanden. Det er også meget sjovt. Hak, og jo, der er magasiner til de der geværer. Man kan også få en løb. Så. Ja. Couldn't careless. Det er det eneste, jeg har at sige til den sag. Mere jern. Ja, det er at blive forelsket. Alt det dejlige jern, jeg finder hernede. Skal vi se, hvad der er hernede. Se. Wow. Fuck. Så gør vi bare sådan her, ikke også? Nej, vi behøver ikke at mine det der. Det spiller pickaxe. Bare mine lige ud på den her stribe, hvis du står. Jeg har fundet diamond. Jeg skulle få noget diamond. Yes! Jeg tager bare den her, fordi... Lad nu være, Mathias. Så tager jeg bare den her herover. Nej, det gider jeg ikke. Det spiller... Mathias, det spiller tid. Stop. Det er mit. Lad nu være. Stop. Nej. Fint nok. Så går jeg på den anden side. Men jeg ser, jeg havde ret, men det spiller pickaxe, så jeg gider ikke bruge mit liv på det. Redstone. Så. Det spiller mit flotte liv skins. Det må jeg nok sige. Lad nu være, Mathias. Hold kæft. Nej. Godt. Nej. Godt. Nej. Ja, du er sød. Ja, du er. Når du vil gerne herop. Altså, her der.
Der kom du vist. Han er der. Ja, du. Han er der. Du er da fin. Ja, du er. Lad os se, hvad gør vi ved det her problem. De bygger. Du er så sjæg. Au. Jeg er bange for, der er lava. Scheisse! Hop, hop. Jeg må ikke dø. Jeg må ikke dø. Sluk mig! Sådan. Eller fint. Ja, shit, du er sød. Du er så sød. Du er så nuttet. Du er så cute. Så cute. Jeg tror ikke engang selv, jeg ved, hvad cute er. Det er bare noget, jeg har hørt. Bare... Au, Shay. Du er bare sådan rigtig ondt med mig. Bare Shay. Diamant. Ja, det er mit talent. Han er det, Shay. Shay altså. Du er en fræk mis, jo. Du er jo en fræk mis. Ja, du er. Så tilbage. Ja. Shay. 20 iron. Det er dang. Wow. Shay. Du må ikke falde ned. Hendes klør kommer bare tættere og tættere på. Det går bare sådan. Au. Han er der, Shay. Jeg skal lige få dig lidt længere ind her, så du ikke falder ned. Ja, du er sød. Man passer lige på, fordi det gør sgu ondt. Shay! Au! Okay. Godt. Okay. Jeg tror, jeg tager tilbage nu. Shay. Du er bare så mega tavlig. Lad os se. Tilbage. Mathias har lavet en trappe. Det var da rart. Så, ja. Jeg tror snart den her video, den er kapish. Det er det nu. Så. Jeg er sulten. Jeg er bare sådan. Ikke sådan sulten. Bare sådan sulten. Diamant. Jeg er ikke nede nu. Det er bare fordi jeg ledte ind. Så ser jeg sådan. Diamant. Jeg edderdamer fået meget diamant. Så, ja. Nu vil jeg nok sige, at vi cutter denne video, så ses YouTube!